Hvad fanden laver du? Han har det ikke med. Så jeg nakker ikke en bil. Hvad fanden? Jeg har nakket en. Ja. Fnir. Kan du lade være med at spille så sygt meget? Nej. Er det dig? Nej, det er ikke mig. Nej, så spiller jeg nu. Hvem er det, der spiller? Hvem er det? Lol. Det er ikke om den larme, der var unge, der sidder deroppe og ret skid. Ja, så Theo, Nej. sig farvel. Nej.